Hej YouTube. Jeg er ude og gå en tur. Bare vi går til Sunset Boulevard i tid til 1,45 km. Håber, at I vil like og subscribe og abonnere. At I synes, jeg træne op i mit knæ, efter jeg faldt med det. Og jeg er også blevet opereret i det. Så jeg vil op og træne igen. Det er det, jeg skulle ud for. At jeg skulle gå fra min bosted til Sunset Boulevard. Fordi at jeg skal op og have frokost. Håber, at I vil like og skrive en sød kommentar og synes, jeg er sej til, at jeg træner mit knæ op igen. I er søde og I er seje følgere, jeg har. Mange tak for alle, at I vil se min video. Og alle er seje og søde følgere, jeg har. Og mange tak for, at I ser alle mine videoer.